Fred, de kan godt lide vores hår. Bare to Bryans. Det er kort. Ikke en af en mus og den anden. Laver du? Hvad tager du på dig? Fordi jeg filmer dig. Fordi de griner crazy. Ja, bøsvar! Det er du er, hva'? Er du en kattemisser, hva'? Ja! Er det du er, hva'? Lille fyr! Lige i hovedet. Bare så skjold før. Vi slutter fred, ikke? Hey, mom. You sexy. Hey, mommy. You sexy. Hey, mommy. Hvad med mine fingre værd? Hey, mommy. Nå. Hey, mommy. Hey, mommy. Hey, mommy. You sexy. Hey, man. Ikke at følge op. Det var det, jeg fik det fucking godt på film der. Jeg kan på mit værelse. Totalt ninja jump. Var det godt, Bjørn? Tag mig svaren. Jeg ved ikke! Jeg ved ikke! Jeg er igen! Nej! Jeg er igen, boy! Du ramte ham lige på skulderen og stod den 10 cm fra skulderen, mand. Hallo, det tæller, jeg kan skille her mine underbukser. Okay. Den er sådan nogle retarderede farver, mand. Ikke i hovedet. Jeg er lige i gang med at lave min kamera. Jeg er lige i gang med at teste dig. Det er dit eget hoved. Filmer du? Lad lige være med at bruge alt battery. Filmer du? Åbenbart. Filmer du på sig? Åbenbart.